Jeg hedder Anker Vestergaard. Jeg er direktør på Varde Maskinstation. Det har jeg været siden 18, da jeg var direktør, ellers var jeg kørselederinde, og jeg startede ned i 2005. Og det er jo en maskinstation i en kvægtung område, så vi gør meget i gylde, såning og så snitning. Det er en af vores hovedområder. Jamen, vi er en landbrugsmaskinstation og lille tilknytning til entreprenørerne. Vi er 2 mand på entreprenørsiden, ellers er vi omkring 20 mand, og de er her sådan mere eller mindre i sæsonen. Der kan vi være lidt flere folk, men ellers så drosler vi ned om vinteren. Så vi holder det egentlig gående, vi har lidt saltning og noget. Men ellers så har vi folk beskæftiget hele året rundt. Vi valgte at købe en Bettner Sobelshav efter den test, vi har lavet i 19. Og den virker til for os som maskinstation, hvor vi skal køre hele tiden. Den er godt stærk. Masser af jern i den, den er tung. Så det gør også på det sand, vi har, den er god til at pakke det sammen, så vi får den her kapillære virkning ud i marken. Og så dem, der kørte med såmaskinerne i 19 og prøvede den af, den såbed, der er bagefter, det gør, at såmaskinen kører helt stabil og jævn. Og for os, når vi så så mange majs, så er det vigtigt, at den kommer i den præcis sådybde. Og der er i hvert fald fundet en hare, der kan lave den vare, vi gerne vil have. Vi søgte en ny hare til at lave, til at gå klar til såning. Og der prøvede vi jo at kigge ud, hvad er der af muligheder. Men der valgte vi en hare, der er lidt tung, simpelthen for at holde den nede, men også der kunne pakke. Lave den der fine krumme i overfladen, som kunne pakke, at vi kunne komme til at så. Og så skulle den være sådan, at når vi satte en stor traktor foran, at så ville haren gerne med, og den ikke går i stykker ned i hjørnerne. Og det er egentlig det, vi er gået efter, det er at få en stærk hare. Det er nødvendigt. Altså, vi kan godt få nogle hare, der også er billigere, men det er vigtigt, at vi får en, der er stærk. Og det er der i den. Den er virkelig stærk, den her. Jamen, den har jo en lamelleplank foran, så den jævner af, hvor du har slået de store knolde i stykker, hvis det er. Og så er der egentlig haretænder, og der er en del af den, vi er ikke så høje, men den laver en fin struktur i overfladen. Og så har vi en dobbelt pakker i bag. Simpelthen for at trykke den jorden fast igen, og det er egentlig det, vi mangler på det der lidt sandet jord, vi har, lidt tungere sand. Lige for at lave kapillærvirkning, så det ikke når at tørre ud. Det er egentlig vores problem, det er, hvis det efter ploven først kommer 3-4 dage, så er det meget, meget tør i overfladen. Så kniver det, vi får majsen placeret i noget, der er fugtigt. Det har vi ingen problem med, når vi kører med den her. Den kan også køre på lerjord og tungere jord, og der gør den egentlig det samme. Og den kan sagtens bære op, også på den lidt gode jord. Der laver den også en fin krummestruktur i overfladen, så den har ingen problem med at køre i god jord også. Vi bruger den til såbed foran majssåmaskineren. Det er der, den bruger 80% af tiden. Altså de hektar, vi over der er 80% af den, det er cirka for majs. Resten det er til korn og græsfrø, når vi placerer i foråret. Og så hen over sommeren, der tager vi også lidt til nogle udlægsmarker i ren bestand. Men det er hovedsageligt til såmaskineren, vi bruger det. Og mest til majs. Jamen til den daglige brug, når vi bruger maskinen, det er, at jeg er jo glad, at vi kan sende en mand afsted. At han ikke skal bruge en time på klargøring. Og når han kommer hjem, så tanker han traktoren, går en tur rundt om den, imens han tanker, og så ved vi, at han er klar til at køre i morgen tidlig. Det gør jo, at for mig om at sige som maskinstation, der er jeg sikker på, at jeg har en maskine, der har en god kapacitet, men når, at vi ikke har de der omkostninger ved at stå derhjemme og skrue i den. Jamen effektiviteten det er i, at den er bred, at vi får en stor kapacitet på den, og den passer egentlig godt med en 12-række såmaskine til majs, men det 9 meter system, så vi kan køre i control traffic systemet, der passer den også ind. Så på den måde, så er vi allerede på vejen, den rigtige vej, så vi har noget, der passer sammen. Men det er jo også, når du kommer til enderne, at du ikke skal have så mange bakke ud i hjørnerne, ved den har bredden med, så er du hurtigt rundt. Og på den måde, så kommer kapaciteten helt op, helt automatisk, også med farten. Vi har helt sikkert kigget mere til de gule maskiner, siden vi har fået den her. Det er den første, vi har. Vi har kigget lidt på, at de har en renser til majsen. Den har vi kigget lidt på i portføljen, om det er sådan en, vi skal over i. Men det er også en tung maskine, og der går vi lidt og lurer, om det er den retning, vi skal. Men de har mange spændende ting i programmet. Det har de.